Hej folkens, og velkommen til. I dag skal vi åbne nogle Falcon kasser, og jeg har 20 stykker af dem, og 20 Falcon keys. Så nu har der bare været et eller andet godt. For jeg er ved at blive sindssyg af at se folk åbne den ene fucking kniv efter den anden. Jeg synes det er pisseirriterende, at fucking Phantom Lord, han kan sidde og bare banke keys af i vildskab, og egentlig i teorien tjene penge på lortet. Jeg synes det er for dårligt, så nu skal vi se, hvordan man tjener en milliard. Så jeg tænker, vi tager nummer, tager den her, og så åbner vi den der, og så kører vi bare. Du ved, ikke noget pis, ikke noget drama, ikke noget noget som helst. Vi skal bare lige i gang her. Okay, så nu er vi nødt til at være kreative. Det første der var bare en opvarmning. Nu skal vi finde ud af, hvordan vi skiller forne på bukkene. Jeg har ved min side gaffetape. Så de er der set på, med på min kanal, så ved I godt, hvad vi er ude i her. Et stykke gaffetape for en blå, og et stykke gaffetape for en lilla. Kom så. Bliv sådan lyserød. Okay, næste. Please. Til det her. Ej, men prøv at, allerede nu gør det her ondt. Okay, så tager vi den foregående af nu. Og den hænger bare fast i de her bitte små hår lige her. Og den, jeg skal ikke sætte den på den her led længere. Okay, okay. Au, jeg kan ikke få fat nogen steder. Ah. 2, 3. Lyserød. Eller derovre. Jeg glemte at sætte en på, for jeg gjorde ikke. Ej. Undskyld mig, men hvad skal jeg med alle de der rocket pops? Oh man. Nå, men så venter jeg med, at så lader den sidde og koge. Det er sådan, så tager jeg, sætter den så ekstra godt fast i hårene. Okay, så sætter vi ind på den anden hånd. Og til de her, der sådan siger, at Brian, man har ikke noget hår ude på hånden. Jo, jeg har. Fuck, man. P90 er lige built. No! Please. Utroligt, der bliver ved med at være hård der. Please, så kan jeg ikke. Op. Åh, tak. Fuck, den sidder godt fast. Kig. Nå. Ej, hvad skal der ske? Jeg ved ikke, om jeg har noget monobryn, men lad os finde ud af det. Kom så. Prøv at, nogle gange ikke, så sidder jeg sådan og spekulerer. Sådan, Brian, er det værd det her? Altså,
Er det det værd for, at folk skal se dine videoer? Fortjener du så virkelig sådan at ydmyge dig selv og torturere dig selv på den her måde? Eller hvad? Og et eller andet sted, så tænker jeg... Nej, jeg gør ikke! Det er ikke det værd! Det er virkelig ubehageligt! Det er jo fucking sjovt i redigeringen bagefter. Jeg synes jo virkelig, at det er sjovt at lave de her videoer, fordi det er sjovt at se dem bagefter. Jeg tager den for langsomt af den der. Hvor fanden kan jeg få fedt der? Ej, det var faktisk ikke slemt. Optur. Min arm gør så ondt nu. Jeg ved ikke præcis, hvad jeg har gjort for at fortjene det her. Men jeg synes egentlig, jeg er en sød fyr. Jeg synes egentlig, at jeg er en ret sød fyr. Og at jeg egentlig ikke sådan gør nogen for træde. Og at jeg egentlig sådan lidt passer mig selv bare. Og sådan, at jeg sådan i det hele taget sådan bare prøver at være good guy Brian, der bare sådan... Jeg vil jo ikke være ond mod nogen. Jeg har ikke lyst til at være ond mod nogen. Lad os lade mig kigge. Vi vil ikke kigge. Vi vil ikke fucking kigge. Jeg vil ikke se det her. Pis. Jeg har virkelig ikke lyst til at fortsætte det her. Det gør så ondt på min arm. Fuck, please. Au, jeg skal tage den hurtigt. Tag den der. Fuck mig. De sidste her sætter vi bare på, og så tager vi dem alle sammen til sidst. Fuck. Lyserød. Blå. Wow. The Ranger. NPC'en Nemesis. Så behøver jeg ikke putte nogen på. Den er sgu da egentlig flot. Den er sgu da mega fed, faktisk. Hvad for en... Okay. Og... Den sidste. Ja, jeg tænkte, det kraftedme nok. Så ved jeg ikke, om I kan se det her. Men nu er jeg jo sådan kvart robot på den her arm. Den har tre strips, der sådan overlapper hinanden her i midten. Så hvis jeg tager... Problemet er, jeg kan ikke rigtig... Her kan jeg få lidt ved, men det hænger fast i sådan nogle små hår derude. Det gør bare fucking ondt. Så spørgsmålet er, om ikke jeg skal prøve at få fat i den her. Fordi den der overlapper her, og den der overlapper på den der. Så i teorien, hvis jeg kan få fat i den her... Og hive den af, og så rykker jeg alle tre af på en gang. Men så skal jeg nok trække den her vej over. Og det er super akavet. Au! Fuck! Kom nu! 1 2 3. Oh, fuck! Det virker ikke! Okay, den sidder fast! 1 2 3. Jeg gider ikke det her pis mere. Min arm, mand. Jeg er så bare sådan pletvist skaldet på min arm nu. Tusind tak, fordi I gad så med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.